Hold op. Siger hun, var Valdemar. Siger hun, vav, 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 vav. Skal du op og stå nu? Jo. Sidder du i tv-bordet, eller hvad laver du? Ej! Pas nu på, hvad du laver. Pas nu på, hvad du laver, Valdemar. Ja, pas nu på, hvad du laver. Der skal din far i skole. Der skal din far i skole. Ja. Der skal i skole. Der skal i skole. Der skal i skole. Ja. Algestrup-skolen. Da. Hende kan vi lide, ja, hende kan vi lide, ja, hende kan vi lide, hun skal ikke lade sig ramme, ikke lige med det samme. Det mor, der bliver 30 år, ikke? Ja, din mor bliver 30 år på søndag, og så på lørdag, der skal vi fejre hende, ikke Valdemar? Ja, så skal vi fejre hende. Ja. Da. Nu stiller du sørme lige på noget.